Og så var det tid til at komme op og se på byen. Vi er jo ikke alle sammen billeder ind foran det. Vi har noget vist. Der skal have et billede af mit logo, vel? Kan du få nogle penge? Jeg har ikke fået penge tilbage. Så kan jeg 10.000. Hold kæft, er det ikke lidt af unge servering? Grazie. Buon venire. Ja, det. Og så var det tid til at blive klippet. Så vi blevet i 10. Og efter 3 dage på Sardinien var det tid til at Niels U vendte næsen hjemad. Bare tag det med.
Så var der en coaster, der skulle boardes af Pedus boardinghold. Roger, and the crew on deck should be on one line, so we can count that there's 50 total over. Just a moment, my captain is here on the bridge for a few minutes. Captain, structure at 356 right. Okay, lille albansk coaster. 15 mands besætning, 2 mand på broen, 1 mand i maskinen, ikke ved loslejderen. Tilbage derude. Okay. Lad os kun her ombord. Regera from Foxtrot in 356 over. Foxtrot 356, this is Viera. Yes, so I just want to copy the last information I gave you about the crew members. Can you repeat, please? I heard you, my instructions were that I only want 2 on the bridge, 2 in the engine room, and your chief mate ready at the pilot ladder, ready to guide the boarding team to the bridge, and the rest 15 on deck, port side, at your main mast. Okay, 2 on the bridge, 2 in the engine. The officer on duty will wait your inspection team, and 15 others repeat the position. Position at the port side deck, at your main mast, Okay, on the port side, the deck at the main mast. But it will be near the final ladder, because the final ladder is near the main mast. Roger, then move them please 10 meters to the front, 10 meters to the front of the port. Vi lægger os tværs ud for ham. Ja. Ja. Godt. I er klar til at lade skifolk væk over fra styrbord side. Og så var boardingholdet ved at være klar.
Og så galt det om at komme så hurtigt op som overhovedet muligt. From NATO Warship Foxtrot at 356 over. Yeah, Foxtrot 356, we are replied. Yes, we would like you to water course to starboard to course north 000 descent speed over. Okay, we change the course to north 000 and descent speed. Yes, that's fine, thank you. Og så var boardingholdet færdig med at undersøge coasteren og gå uden båden sejle hen til coasteren igen, så de kunne komme ombord. Og nogen tog det meget afslappet. Og spiste. Og så har vi vores udsendte medarbejdere. Ja, så står vi her nu med Laus. Han kommer fra vores frømandskurs hjemme i Danmark, og han er oversergeant, og han leder boardingteamet sammen med vores ven Carsten Dalby ved siden af. Laus, du styrer også den fysiske træning her ombord med alt personellet. Hvordan synes du, folks fysiske kondition generelt er her ombord? Jeg er dybt imponeret. Er det rigtigt, eller er det bare noget, du står og siger? Jeg er dybt imponeret. Og det er du? Ja. Nå. Hvad synes du om boardingteamet indtil videre? Ja, Rom blev ikke bygget på en dag, men jeg er stadigvæk dybt imponeret. Er det sådan et standardsvar, I har i frømandskurs? Jeg er dybt imponeret.
Jeg synes, vi har klaret det godt med det råmateriale, vi har fået. Og det samme tror jeg også min kollega Balby mener. Aha. Det er jo dejligt at høre alle sammen. Ja. Synes du, det har været nok aktivitet indtil videre, eller kunne de godt have tænkt jer lidt flere boardinger? Ja, sidste 2 dage har været kedeligt, der kunne vi godt tænke os nogle flere boardinger. Helt bestemt. Hvad har I det sådan med at sejle? Er det noget, I bryder jer om, eller noget, I godt kunne undvære? Jeg kan godt lide det, som der er i øjeblikket, men der skal helst ikke ret mange flere buler på. Hvad sker der så, hvis der er for mange buler på? Virvius, havgal. Nå, og det kan vi ikke lide. Nå, okay. Det kan jo ske selv for den bedste, jo. Det var det. Okay. Men der har vi godt nydet et hoved ud af skibssiden. Ja, det har vi prøvet før. Okay. Vi takker endnu en gang her for et nyt interview her. Det var så Laus, vi havde fra Frømandskorps af. Ej, gutter. En tur. Hvad nu? Gunnar, ja. Du står her. Hvad er din opgave, du står og laver lige nu? Jamen lad os lige fortælle til vores seere derhjemme. De ved ikke rigtig, hvad der foregår. Det kan godt være, jeg ved, hvad der foregår. Hvad er det, du sidder og laver lige nu? Hvad jeg laver? Ja. Hvorfor sidder du med de høretelefoner på? Skeder for brugen af, hvis der er, vi skal nødstyr. Aha, hvis vi har nødstyring på? Ja, hvis vi skal. Hvor længe har du været søværende indtil nu? Siden 10. marts. 10. marts? Er det noget, du kan lide? Noget, du kunne tænke dig at fortsætte med? Ja, det kunne man nok. Du er uddannet som maskinarbejder hjemmefra? Skibsmontør. Skibsmontør? Yes. Hvad er forskel på skibsmontør og maskinarbejder for eksempel? Jamen, jeg er uddannet på skib, altså. Var der nogen, der fik det? Alt muligt? Ja. Hvad er din chance her ombord for uden at styre headphonen lige nu? Jamen, der er bare bøder. Der er der bøder? Ja. Aha. Hvornår er du færdig her i søværende? 7. december. 7. december? Det er lige før juletid? Ja. Så håber vi på en kontrakt? Okay, vi siger tak til Gunnar for det her interview fra siden af i profil. Elo, må vi have lov at snakke lidt med dig her fra TV2's udsendte medarbejder? Du er jo elektronikofficer her ombord, eller elektroofficer ombord, er det ikke korrekt? Jo, det er korrekt. Men du er også med Strubesnitterforeningen, altså boarding-teamholdet, er det ikke rigtigt? Jo, det er også rigtigt. Hvad synes du ellers om at være medlem af Strubesnitte boardinghold-teamet? Om det er okay, så skal du godt gå 4 timers vagt i døgnet, jo. Lær mig noget der. Jo. Men det er vel også mere, på den måde det er sjovt, det tiltrækker en også. Er det ikke noget med det? Jo, men det er jo selvfølgelig fuldstændig på frivillig basis, vi med. Men det har ikke din interesse måske at være med? Jo. Men det er vel også sjovt at komme over og boarde nogle skibe en gang imellem, når det egentlig sker? Det er da i hvert fald anderledes. Hvad synes du om den træning, I har haft indtil videre? Har den været kedelig, eller har den været for aggressiv, eller har den været sådan middelmådig, eller har der været noget, jeg allerede kunne i forvejen, eller? Nej, altså det er nok det ikke det, vi havde brug for, når vi kommer over på andre skibe, jo.